God aften. Jesus Christ. Er du klar til ninja-træning? Vi har pakket lidt forskelligt. Man ved jo aldrig. Altså, faktisk har jeg lidt lavet en aftale. Måske giver det heller ikke mening at træne så meget hele tiden. Prøv at høre, jeg er med. Det er en ny mission, vi har brug for. Hvad? Har du gjort det lækkert, Jan? Jeg har gjort mit bedste. Grillen har hjulpet med at få pomfritterne perfekt sprøde. Hvad har I andre planer i aften? Aske mamma! 2 virgin mojito med passionsfrugt og en single shot islatte på laktosefri minimælk. Der er sodavand. Sløj. Ja, mega cola. 2 cola. Hvad fanden laver den? Slip mig for helvede. Vi er på sporet af en forbryder. Stop! Hvad fuck laver du, mand? Shit.